Vi optager nu. Den er dernede. Den er der. Altså, nu er der 2 valg, Marco. Hvad kan han gøre? Spise den, eller gemme tæv ham med en pølse. Nej, det er også send os op i synet. Ej, jeg kan huske, I lavede pølsekamp hjemme hos Bria, mand. Kasper, han... Så har jeg heller ikke været med. Vi sidder lige og snakker om pølsekamp. Jeg kan ikke optage i evighed. Hvad gør du nu? Hvad er mine muligheder? Spis den her, sender, eller få kasse med den her. Kan du så 2 ting? Må jeg godt få det, når du indstiller dem, og så... Det er der nemlig ikke. Hvad er det, du ikke kender sig? Brian, nu har jeg haft din pølse i munden. Sådan. Nej, du bliver ved. Du æder den fucking pølse. Ikke mere pølse, ikke mere pølse. Ikke mere pølse. Jeg tror Marco har trænet. Ej, hvor er det ulækkert til det. nej, det er så ikke stille. Ej, vi skal ikke udlægge flere have. Det er bare ulækkert. Det er bare utalligt. Ej, Brian, det er bare 2 sekunder.